Er der noget der, du kan kende? Ikke rigtigt, altså. Kan du se det ham? Nej. Kan du huske ham? Nej, heller ikke. For 37 år siden mister en lille pige sin mor her i Costa Rica. Tilbage står faren i en umulig situation, for han har ikke penge til at forsørge Grace, som pigen hedder, og hendes søskende. Grace kommer derfor på børnehjem og siden hen til Danmark. Men hun glemmer aldrig den far, som måtte give hende væk dengang, og derfor skriver hun for et stykke tid siden til os for at få hjælp. Lige siden vi fik brevet, har vi forsøgt at finde Graces far. Og nu skal I se, hvad der skete, da jeg tog Grace med her til Costa Rica for at vise hende, hvad vores eftersøgning har bragt frem i lyset. Velkommen til Sporløs. Hvad kunne du tænke dig? Du skal have en lille robotsaps. Grace er 38 år. Hun bor på Tåsinge med sin mand og deres to børn. Ja, mit liv her i Danmark, det er jo på alle måder sådan, som jeg kunne drømme om, at det, mit liv skulle være. Det er 35 år siden, at Grace kom til Danmark fra Costa Rica. Inden da havde hun boet det meste af sit liv på et børnehjem, og det var derfor en stor omvæltning, da den 3-årige Grace blev fløjet hertil for at blive præsenteret for sine nye danske forældre. Jeg tænkte først, hvad vil det sige med nye forældre, fordi jeg var ikke sådan, hvad skal der ske nu? Så jeg kan huske, at jeg havde lyst til at stille dem en masse spørgsmål, og så, da jeg så min mor, så tænkte jeg, hun ser godt nok mærkelig ud, og jeg var faktisk temmelig bange for hende. Jeg ville ikke over til hende, hvorimod min far, fordi han er også lidt mørk i huden, så ham gik jeg straks over til og følte mig tryg ved ham. Men min mor var jeg faktisk temmelig bange for et godt stykke tid. Grace' danske forældre tager hende med hjem til Esbjerg. Her skal hun bo i en tryg kernefamilie med sin nye far, mor og storebror. Jeg talte rigtig meget med min dukker, og jeg tror, det var en eller anden måde sådan ligesom at fortælle den om, så nu er vi her, og sådan ligesom måske også selv for at få bearbejdet nogle ting. Fordi det var helt klart selvfølgelig overvældende at blive flyttet fra det ene sted til det andet, og ikke vide egentlig, hvad der skulle ske. I mange år havde Grace ikke noget særligt behov for at finde sin biologiske familie. Men det ændrede sig, da hun selv skulle være mor. Da jeg selv fik et barn, der satte det nogle følelser i gang i forhold til, jamen, hvor kommer jeg fra, og hvem ligner han, og hvordan har min baggrund været. Det blev endnu tydeligere, og der fik jeg for alvor et ønske om at sige, jamen, jeg kunne godt tænke mig at finde tilbage til mine rødder, se om jeg ikke kunne finde min far, fordi jeg havde tænkt, at han måske stadigvæk kunne være i live. I dag tænker Grace næsten dagligt på sin far i Costa Rica. Hvordan ser han egentlig ud, og hvad er han for en? Altså, hvad laver han? Hvad går han og laver? Hvad er hans hverdag fyldt op med? Selvfølgelig også tænker han på mig, og hvorfor? Altså er jo så nok også en af de store spørgsmål, der dukker op. Hvorfor var det, jeg blev afleveret? Grace har ikke mange oplysninger om sin far. Alligevel lever drømmen om, at det en dag vil lykkes at finde frem til ham. Der er en del af mig, der ligesom mangler sådan på linje med, at jeg mangler en arm eller et eller andet. Altså, jeg mangler noget. Man kan sagtens leve uden, kan man sige. Men det ville være rigtig rart, at man ligesom fik den der arm igen, hvis man kan sige det sådan i billedsprog. Sporløs tager Grace med til hendes fødeland, Costa Rica. Costa Rica ligger som en lille fredelig enklave midt mellem en række turbulente stater i Centralamerika. Det er et af de mest velstående lande i regionen. Noget, der tydeligt ses i hovedstaden San Jose, hvor man ikke oplever den samme fattigdom, som ofte ses i andre mellemamerikanske storbyer. Det er ikke første gang Grace er her som voksen. Sammen med sin mand besøgte hun nemlig landet, da hun var midt i 20'erne. For 12 år siden, før I fik børn, der var du og din mand faktisk i Costa Rica. Hvorfor ville I gerne have over? Jamen altså, jeg følte jo ældre jeg blev, at der ligesom var en del af min historie, der manglede.
Så derfor vil jeg rigtig gerne tilbage til landet og se befolkningen igen. Fordi jeg var jo de her 3,5, så der var noget, jeg kunne huske, og noget, jeg ikke kunne huske. Og måske kunne det genkalde nogle minder, så jeg kunne huske noget mere. Og måske finde ud af, jamen, hvordan havde min opvækst været, og finde lidt mere ud af med min familie. Og så havde jeg også et ønske om at finde børnehjemmet. Fordi også igen, måske kunne det hjælpe mig med at huske noget og finde tilbage til rødderne. Mm. Hvordan lykkedes det så at lede efter din familie og børnehjemmet? Jamen det lykkedes desværre faktisk ikke, fordi at, det var svært. Jeg kunne jo ikke sproget rigtigt, og de informationer, jeg havde, de var simpelthen ikke gode nok til, at jeg kunne finde frem til børnehjemmet og finde frem til noget. Mm. Hvordan var det så for dig at måtte tage hjem igen fra Costa Rica, uden at det kunne lykkes at finde ud af noget mere om din opvækst og din familie? Jamen, det var jo skuffende og rigtig ærgerligt. Jeg havde selvfølgelig fået en god oplevelse ved at være derovre, men jeg ville jo selvfølgelig gerne netop have fået de der brikker på plads med min historie fra min tidlige opvækst. Så det var min lille skuffelse i maven, da jeg tog hjem igen. Vi er på vej på Folkeregistret i hovedstaden San Jose. På forhånd har vi bedt vores tolk Julio om at lave en aftale på vores vegne. Vi vil nemlig gerne have dem til at fortælle os, hvilke oplysninger de har liggende på Graces far, Fernando Hidalgo Orenia. Altså, jeg er jo rigtig spændt på, hvad de kan fortælle mig på Folkeregistret, om de overhovedet kan finde noget, altså finde min far, eller et eller andet ledetråd til noget videre i hvert fald. Så jeg er rigtig spændt på, hvad de har at sige. Si encontramos un señor Fernando Hidalgo Ureña, pero le tengo malas noticias, porque este señor falleció en mayo del 2001. Mr. Oscar said they checked in their files and they found out about Mr. Fernando Hidalgo Ureña. But he has bad news for us. Mr. Fernando, he passed away May 2001. Det er ligesom et kæmpe tomrum. Jeg kan ikke gøre rigtig noget for at genoprette et eller andet forhold, eller for at få alle de der svar, som jeg gerne vil have, også om, hvordan han har tænkt. Det får jeg aldrig nogensinde svar på. Si aquí encontramos en el sistema una foto de la... Can we see it? Podemos verla? Kan du se det ham? Nej. Kan du huske ham? Nej, heller ikke. Det er sådan lidt ligesom en fremmed mand at se. Altså. Det var meget mærkeligt at se min far på billedet. Han var som en fremmed for mig sådan lige udenbart, da jeg kiggede på ham. Men på en eller anden måde, så var det jo også rigtig rart bare at få et billede på, hvordan han så ud. Så jeg ligesom har et billede af ham nu, og det har jeg jo aldrig haft sådan helt klart inde i mit hoved. Nu har jeg sådan et klart billede af ham. Sådan så han faktisk ud. Så det er jeg glad for, at jeg fik lov til at se om ikke andet det her billede af ham, når jeg nu ikke ligesom kunne møde ham i virkeligheden. Jeg kunne jo godt regne ud, at han måtte være gammel, ikke? Altså, men det der sådan... Jeg tror også, det er derfor, det ærger mig, eller hvad skal man sige, det var det der, jeg var jo faktisk over, at han levede. Så det kunne have været fedt, at jeg havde fundet ud af noget dengang. Nå. Det kan jeg godt forstå, du tænker. Du var her et år før han døde. Ja, faktisk. Nej, to. To år før? Ja, i 99, ikke? Ja, der var jeg. Det er meget, meget mærkeligt at tænke på.
at jeg måske har gået forbi ham, eller jeg har set ham på gaden, eller måske har jeg været i nærheden af ham uden at vide det. Så det er en meget mærkelig følelse. Og jeg blev også sådan måske irriteret på mig selv, eller sådan lidt vred på mig selv over, hvorfor havde kunne jeg ikke have gjort mere? Kunne jeg have gjort noget for at have mødt ham? Så jeg ligesom... så jeg ligesom kunne have fået de her ting på plads, og havde mødt ham bare i det hele taget. Så det var meget frustrerende. Grace ved ikke, hvor hendes gamle børnehjem ligger. Det eneste, hun kan huske, er, at hun boede der sammen med en eller to større søskende. Vi tager hen til det kontor, der har ansvaret for alle børnehjem i landet. Det er her, de ligger inde med oplysningerne om Grace' gamle børnehjem, og det er her, de har adressen. Jeg har set et billede af min far, og det er jo selvfølgelig rart, men jeg ville jo rigtig, rigtig gerne jo selvfølgelig have at vide, hvad der er sket mig, og hvad der er sket mine søskende. Nu ved jeg jo, hvad der er sket min far, så det er jo i hvert fald en lille brik, der er kommet på plads. Men det ville være meget tomt at komme hjem uden mere end det her. Vi må ikke filme inde på kontoret. Men et særligt sagsnummer i adoptionspapirerne gør, at vi kan se adressen på Grace tidligere børnehjem i deres register. Altså, da jeg fik at vide det børnehjem, jeg havde været på, hvor det lå henne, så synes jeg, det var meget mærkeligt, fordi jeg havde faktisk boet nærmest lige ved siden af, da vi var i Costa Rica. Så jeg var sådan meget forundret over, at det faktisk lå nærmest lige ved siden af, hvor jeg havde været. Med adressen i hånden tager vi ud til børnehjemmet Aldea Arthur Gauch, der ligger i en lille by ved navn Santa Ana lidt uden for San Jose. Nu skal jeg se det her sted, og jeg håber på, at de kan give mig nogle oplysninger om min opvækst, og om de kan fortælle noget måske om mine søskende også, om de også har været på det her børnehjem. Er der noget af det, du kan kende? Ikke rigtigt, altså... Er det mærkeligt at gå her? Ja, altså... Det er lidt underligt, hvis jeg har gået og leget her. Vi finder frem til børnehjemmets kontor, der ligger i et hjørne af parken. Vi fortæller folkene på kontoret, hvorfor vi er kommet. Men... vi kan hverken få lov til at se, hvad børnehjemmet har stående om Grace søskende i deres arkiver, eller se institutionen indefra. Det hele er sådan lidt, lidt trist, og jeg mister sådan lidt modet, synes jeg. At er der egentlig noget nu at hente nogle steder? Næste dag tager vi op til kreditvurderingsinstituttet Datum. Datum registrerer alle de personer, der optager lån i costaricanske banker. Vi har derfor lavet en aftale med dem, når nu børnehjemmet ikke kan hjælpe os. Hello. Hello. Winston Jenkins. Hello, my name is Louise. Altså, jeg håber jo på, at vi kan få noget hjælp her, fordi jeg tænker, at det må lidt være sådan en sidste chance for ligesom at finde frem til noget. We know now that her father has passed away, but we're trying to find out if she has any brothers or sisters here in Costa Rica. Okay, but you have some information about her parents? Yes, sure, sure. We will try. So, this is the name of the father. Okay, Fernando Hidalgo Ureña. I will try to help you. If you give me a couple of minutes, to search in our system. Yeah. Please. Ja,
Altså først, da han siger, at han gerne vil hjælpe os, der tænker jeg, kan det nu også passe? Er det nu rigtigt? Men jeg bliver selvfølgelig rigtig glad, fordi at så er der måske noget her, vi kan finde frem til. Okay, hvor er I vamos? I have some good news for you. You do? Yes. With Fernando Hidalgo Ureña's name. Yeah. I found that the lady is supposed to have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 daughters and sisters. Eight? Yes, eight, yeah. Yes, it's a big family, a real big family. I'm talking about, let me see, 1, 2, 3, 4. 4 and 4. 4 brothers and 4 sisters. 8 søskende, det er mange, tænker jeg. Kan det passe? Ja, jamen det er sådan, det er meget, meget svært at tro på, lige da jeg får den her besked at vide. Så der er en, der hedder Dora. Du. Gerardo. Har du Luis. Og så José Francisco. Og så er du den yngste ud af hele den her flok. Jeg kan slet ikke fatte det. 8 søskende. Wow. Det var store nyheder, hva'? Det må man sige. Ja. Is it, do you know if these people, are they here in Costa Rica? Yeah, according to our system, they live here in Costa Rica. But is there an address for any of them? I look for one address, the address of one of her brothers, José Francisco. Yeah. Is San Rafael Arriba, close to San Jose. Ved du hvad, jeg synes, vi skal sige tak for hjælpen. Og så skal vi, finde ud af, hvor den her adresse er præcis. Det var det, vi skal. Ja. Nu er du spændt. Nu er jeg spændt. Ja. Mens Grace venter på hotellet, tager Louise og tolken Julio hen til den adresse, vi fik på kreditvurderingsinstituttet Datum. Jeg er rigtig spændt på, hvad Louise finder frem til, og det er jo rigtig vigtigt for mig nu, at det lykkes, fordi jeg jo stadigvæk føler, at jeg mangler den her del af min historie, som jeg ikke har fået svar på, og få det afdækket helt fuldstændigt. Hvad er der foregået, inden jeg kom til Danmark? Og hvis det ikke lykkes alligevel, jamen så vil jeg jo selvfølgelig blive skuffet og ked af det, og ja, og få have en tom følelse indeni. Så that's it. The must third be. One. Must be. Okay. Yes. Hello? Ope, buenas tardes. Hello. Buenas. Si, buenas. Hello, señor. Buenas. Hola, señor. Are you José Francisco Hidalgo? Si. Altså, på en måde så føler jeg mig rigtig meget klar til at møde ham, fordi jeg vil rigtig gerne møde ham, men på den anden side, så er jeg også meget nervøs og har sommerfugle i maven. Fordi det er jo virkelig noget stort, altså, for mig. Vi bliver inviteret indenfor Grace' storebror Francisco. Vi vil gerne høre mere om familien og om tiden, da Grace blev bortadopteret. As I understand it, you are 11 years older than Grace. So did you live together with Grace when she was little? Estábamos todos juntos en la casa cuando... por algunas razones ahí nos echaron el patronato, ¿eh? Que es el... entonces a ellos tres se lo llevaron, los más pequeños, y nosotros no nos llevaron porque nos escapamos y entonces que como ellos eran más pequeños creyeron que nosotros también íbamos seguramente en el carro, entonces se quedaron ahí y cuando los llevaron. Y no supimos más de ellos.
I understand it must have been a difficult situation for your father. Was it because your mother died, or what happened? Sí, se debió a que mi madre falleció cuando estaba en, bueno, prácticamente después de que tuve a mi hermana, la menor. Y pero sí fue por motivo de eso, que mi mamá murió y que nos quedamos solos. Mi papá ya ahí trabajando no podía ahí estar en la casa y estar trabajando, ¿verdad? So now we know that you are 8 brothers and sisters, and Grace, of course. And she was adopted to Denmark, but what happened to the rest of you when your father could no longer take care of you? Bueno, eso pasó, digamos que... Bueno, ya nos fuimos criando y todo el asunto. Mi papá se casó con otra señora. Y a los años, al pasar los años, no sabíamos nada, ni mi papá, ni los hermanos, nadie sabíamos nada. Hasta que una vez, por medio de la esposa de mi hermano, nos dijeron dónde estaba Gerardo. Entonces, que lo conocían. Entonces, por teléfono nos comunicamos, sí, realmente era Gerardo. Y por medio de Gerardo fue que conocimos a Margarita, que fue la otra, ahora. Y de Grella y nunca se supo nada, o sea, de ellos dos solamente, porque ellos sí estaban en contacto. So the rest of you today, are you still in contact with each other? Sí, todos estamos en contacto, todos vivimos por aquí cerquita. So how do you feel about the fact that Grace has now come to Costa Rica trying to find you and that she wants to see you? Ya, y prácticamente muy emocionado. Y realmente es una alegría que no se puede escribir, ¿verdad? Efter mødet med Francisco tager vi tilbage til hotellet for at hente Grace. Vi har bedt hendes storebror om at møde os i en park midt i San Jose. Skal jeg hen? Kan du mærke det i maven? Ja, jeg har rigtig mange sommerfugle i maven lige nu. Det kan jeg da godt forstå. Nu skal du se. Lige derovre i den røde skjorte, der sidder din storebror Francisco. Gå hen og sig hej til ham. Hola. Francisco, estamos bien. Hola. Hola. Senere på dagen tager Francisco og hans datter Grace med over på en restaurant tæt på deres bopæl. Francisco vil overraske sin lille søster. Derfor har han samlet hele familien i Dalgo. Francisco han havde fortalt, at der var nogle flere, der gerne ville se mig. Så jeg var meget spændt på, altså tænkte, jamen, er det søskende, er det hans børn, eller hvem er det, jeg skal over og møde? Det var helt utroligt. Jeg kunne slet ikke næsten rumme det, da jeg kom derop og så alle de her mennesker. Jeg vidste ikke, hvem var hvem, og ja, hvordan hang det hele sammen i forhold til mig. Så det var vildt fantastisk, men det var meget, meget overvældende. Så der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det er jo helt vildt. Jeg kan slet ikke tælle dem alle sammen. Jeg er vant til kun at have en meget lille familie, jeg skulle forholde mig til, der lige pludselig var, jamen jeg ved ikke, måske, ja, der var 43 eller 45 eller noget af den stil, som bare stod og kiggede på mig. Det var meget overvældende. Ud af Grace mange søskende er der især to, som i årevis har drømt om et gensyn med deres lille søster. Det er Geraldo og Margarita, som var på børnehjemmet sammen med Grace.
Yo soy la que estuve con usted en el patronato. She was with you at the party. Y él también. Y also Gerardo. Okay. Los tres. Okay. Hace muchos años. Many, many years ago, really? She was looking desperate for you. Los dos. He also. He was also. Geraldo, der er analfabet, har fået sin søster Margarita til at skrive et brev fra ham til Grace. Has llenado de nuevo nuestros corazones. Our hearts are full of happiness. Y le damos infinitas gracias al Señor de que usted apareció. And we thank God, we pray God that you appear after so many years. Brevet forklarer, hvilke konsekvenser det har haft for hans liv, at Grace blev taget fra ham, da han var 7 år gammel. Desde que estábamos muy pequeñita, me la hicieron arrebatada de las manos cuando yo tenía 7 años y medio. When the panic came to me, they took you from my arms. Gerardo's arms. He was holding you. Los del PANI me dijeron que la iban a llevar a una fiesta. They told me they are going to take you for a party. A mí me llevó la gente del PANI hacia otro lugar. They told me to another place con la excusa de que luego te traerían de vuelta al lado mío. With the excuse that you are going to come back later. De ahí en adelante, yo tuve un fuerte trauma. I suffered a lot of, trauma after this happened. Que dejé los estudios y estas son las alturas que yo no sé leer ni escribir por estar esperando su regreso. Siempre la he llevado en el alma desde que a usted me la hicieron arrebatada. I am always holding you in my soul since the time they took you away from me. Sincerely, Gerardo Hidalgo Duran, ID. You have something to say? I don't know what to say. Det er meget vigtigt for mig, at jeg nu har fået afklaring på de her ting. Ja, mange af tingene kan jeg næsten slet ikke engang sætte ord på, fordi det er så stort for mig, at jeg virkelig har fået den her mulighed, og den her, ja, jeg føler, det er en kæmpe, kæmpe gave, jeg har fået med mig hjem i bagagen. Så det har været helt fantastisk og rigtig, rigtig, rigtig rart at kunne få den mulighed, som jeg har fået her. Så det er jeg meget, meget taknemmelig for. Er der noget af det, du kan kende? Ikke rigtigt, altså. Kan du se det ham? Nej. Kan du huske ham? Nej, heller ikke. For 37 år siden mister en lille pige sin mor her i Costa Rica. Tilbage står faren i en umulig situation, for han har ikke penge til at forsørge Grace, som pigen hedder, og hendes søskende. Grace kommer derfor på børnehjem og siden hen til Danmark. Men hun glemmer aldrig den far, som måtte give hende væk dengang, og derfor skriver hun for et stykke tid siden til os for at få hjælp. Lige siden vi fik brevet, har vi forsøgt at finde Graces far. Og nu skal I se, hvad der skete, da jeg tog Grace med her til Costa Rica for at vise hende, hvad vores eftersøgning har bragt frem i lyset. Velkommen til Sporløs. Hvad kunne du tænke dig? Skal have en lille robotsaps? Grace er 38 år. Hun bor på Tåsinge med sin mand og deres to børn. Ja, mit liv her i Danmark, det er jo på alle måder sådan, som jeg kunne drømme om, at det, mit liv skulle være.
Det er 35 år siden, at Grace kom til Danmark fra Costa Rica. Inden da havde hun boet det meste af sit liv på et børnehjem, og det var derfor en stor omvæltning, da den 3-årige Grace blev fløjet hertil for at blive præsenteret for sine nye danske forældre. Jeg tænkte først, hvad vil det sige, nye forældre, fordi jeg var ikke sådan, hvad skal der ske nu? Så jeg kan huske, at jeg havde lyst til at stille dem en masse spørgsmål, og så, da jeg så min mor, så tænkte jeg, hun ser godt nok mærkelig ud, og jeg var faktisk temmelig bange for hende. Jeg ville ikke over til hende, hvorimod min far, fordi han er, sådan, han er også lidt mørk i huden. Et forhold, eller for at få alle de der svar, som jeg gerne ville have, også om, hvordan han har tænkt, det får jeg aldrig nogensinde svar på. Si aquí encontramos en el sistema una foto de la... Can we see it? ¿Podemos verla? Sí. Kan du se det, ham? Nej. Kan du huske ham? Nej, heller ikke. Det er sådan lidt ligesom en fremmed mand at se, altså. Det var meget mærkeligt at se min far på billedet. Han var som en fremmed for mig, sådan lige udenbart, da jeg kiggede på ham. Men på en eller anden måde, så var det jo også rigtig rart bare at få et billede på, hvordan han så ud. Så jeg ligesom har et billede af ham nu, og det har jeg jo aldrig haft sådan helt klart inde i mit hoved. Nu har jeg sådan et klart billede af, sådan så han faktisk ud. Så det er jeg glad for, at jeg fik lov til at se, om ikke andet, det her billede af ham, når jeg nu ikke ligesom kunne møde ham i virkeligheden. Jeg kunne jo godt regne ud, at han måtte være gammel, ikke? Altså, men det der sådan, jeg tror også, det er derfor, det ærger mig, eller hvad skal man sige, det er jo det der, jeg var jo faktisk over, at han levede. Så det kunne have været fedt, at jeg havde, ja, fundet ud af noget dengang. Nå. Det kan jeg godt forstå, du tænker. Du var her et år før han døde. Ja, faktisk. Nej, to. To år før. Ja, i 99, ikke? Ja, der var jeg her. Det er meget, meget mærkeligt at tænke på, at jeg måske har gået forbi ham, eller jeg har set ham på gaden, eller måske har jeg været i nærheden af ham uden at vide det. Så det er en meget mærkelig følelse. Og jeg blev også sådan måske irriteret på mig. Vi er på vej på folkeregistret i hovedstaden San Jose. På forhånd har vi bedt vores tolk Julio om at lave en aftale på vores vegne. Vi vil nemlig gerne have dem til at fortælle os, hvilke oplysninger de har liggende på Grace's far, Fernando Hidalgo Orenia. Altså, jeg er jo rigtig spændt på, hvad de kan fortælle mig på folkeregisteret, om de overhovedet kan finde noget, altså finde min far, eller et eller andet ledetråd til noget videre i hvert fald. Så jeg er rigtig spændt på, hvad de har at sige. Si encontramos un señor Fernando Hidalgo Orenia, pero le tengo malas noticias, porque este señor falleció en mayo del 2001. Mr. Oscar said that they checked in their files and they found out about Mr. Fernando Hidalgo Orenia, but he has bad news for us. Mr. Fernando, he passed away May 2001. It's okay. Er ligesom et kæmpe tomrum. Jeg kan ikke gøre rigtig noget for at genoprette et eller andet. Så ham gik jeg straks over til og følte mig tryg ved ham. Men min mor var jeg faktisk temmelig bange for et godt stykke tid. Grace' danske forældre tager hende med hjem til Esbjerg. Her skal hun bo i en tryg kernefamilie med sin nye far, mor og storebror.
Jeg talte rigtig meget med mine dukker, og jeg tror, det var en eller anden måde sådan ligesom at fortælle den om, så nu er vi her, og sådan ligesom måske også selv for at få bearbejdet nogle ting. Fordi det var helt klart selvfølgelig overvældende at blive flyttet fra det ene sted til det andet, og ikke vide egentlig, hvad der skulle ske. I mange år havde Grace ikke noget særligt behov for at finde sin biologiske familie. Men det ændrede sig, da hun selv skulle være mor. Da jeg selv fik et barn, der satte det nogle følelser i gang i forhold til, jamen, hvor kommer jeg fra, og hvem ligner han, og hvordan har min baggrund været. Det blev endnu tydeligere, og der fik jeg for alvor et ønske om at sige, jamen, jeg kunne godt tænke mig at finde tilbage til mine rødder, se om jeg ikke kunne finde min far, fordi jeg har tænkt, at han måske stadigvæk kunne være i live. I dag tænker Grace næsten dagligt på sin far i Costa Rica. Hvordan ser han egentlig ud, og hvad er han for en? Altså, hvad laver han? Hvad går han og laver? Hvad er hans hverdag fyldt op med? Selvfølgelig også tænker han på mig, og hvorfor? Altså er jo så nok også en af de store spørgsmål, der dukker op. Hvorfor var det, jeg blev afleveret? Grace har ikke mange oplysninger om sin far. Alligevel lever drømmen om, at det en dag vil lykkes at finde frem til ham. Der er en del af mig, der ligesom mangler sådan på linje med, at jeg mangler en arm eller et eller andet. Altså, jeg mangler noget. Altså, man kan sagtens leve uden, kan man sige. Men det ville være rigtig rart, at man ligesom fik den der arm igen, hvis man kan sige det sådan i billedsprog. Sporløst tager Grace med til hendes fødeland, Costa Rica. Costa Rica ligger som en lille fredelig enklave midt mellem en række turbulente stater i Centralamerika. Det er et af de mest velstående lande i regionen. Noget, der tydeligt ses i hovedstaden San Jose, hvor man ikke oplever den samme fattigdom, som ofte ses i andre mellemamerikanske storbyer. Det er ikke første gang Grace er her som voksen. Sammen med sin mand besøgte hun nemlig landet, da hun var midt i 20'erne. For 12 år siden, før I fik børn, der var du og din mand faktisk i Costa Rica. Hvorfor ville I gerne have over? Jamen altså, jeg følte jo ældre jeg blev, at der ligesom var en del af min historie, der manglede. Så derfor ville jeg rigtig gerne tilbage til landet og se befolkningen igen. Fordi jeg var jo de her 3,5, så der var noget, jeg kunne huske, og noget, jeg ikke kunne huske. Og måske kunne det genkalde nogle minder, så jeg kunne huske noget mere. Og måske finde ud af, jamen, hvordan havde min opvækst været, og finde lidt mere ud af med min familie. Og så havde jeg også et ønske om at finde børnehjemmet, fordi også igen måske kunne det hjælpe mig med at huske noget og finde tilbage til rødderne. Mm. Hvordan lykkedes det så at lede efter din familie og børnehjemmet? Jamen det lykkedes desværre faktisk ikke, fordi at, det var svært. Jeg kunne jo ikke sproget rigtigt, og de informationer, jeg havde, de var simpelthen ikke gode nok til, at jeg kunne finde frem til børnehjemmet og finde frem til noget. Mm. Hvordan var det så for dig at måtte tage hjem igen fra Costa Rica, uden at det kunne lykkes at finde ud af noget mere om din opvækst og din familie? Jamen, det var jo skuffende og rigtig ærgerligt. Jeg havde selvfølgelig fået en god oplevelse ved at være derovre, men jeg ville jo selvfølgelig gerne netop have fået de der brikker på plads med min historie fra min tidlige opvækst. Så det var min lille skuffelse i maven, da jeg tog hjem igen.